Klar. 3, 2, 1. 4, højre fuld. 100. Venstre 2. 100. Højre 2. 20. Venstre 2. 4. Højre fuld. 4. Venstre fuld. 100. En venstre 2. 50. Venstre fuld. 4. Top fuld. 100. Venstre 2. 200. Højre 2. I venstre 2. 80. Venstre 2 ved start. 50. Højre fuld. 100. Venstre 2. 100. Højre 2. 20. Venstre 2. 80. Højre fuld. 4. Venstre fuld. 100. Venstre 2. 50. Venstre fuld. 4. Top fuld. 100. Venstre 2. 200. Højre 2 i venstre 2. 4. Venstre 2 ved start. 50. Højre fuld. 100. Venstre 2. 100. Højre 2. 20. Venstre 2. 4. Højre fuld. Venstre fuld. 100. Venstre 2. 50. Venstre fuld. 4. Top fuld. 100. Venstre 2. 200. Højre 2. I venstre 2. 4. Venstre 2 ved start. 50. Højre fuld. 100. Venstre 2. 100. Højre 2. Og vi skal ud. Ja. 100. Lige ud i mål. Ja. Det var egentlig kun nogen at stoppe det i handen der. Gør vi bare, ja. Ja. Det var fandme en fed omgang nu. Ja. Fem. 200. Venstre fuld. 200. En top venstre fuld. 50. Over på grus. 100. Højre fuld. 20. Venstre 5. Venstre 5. Og 100. Venstre 2. Dernede. Ja. 80. 80. Top venstre fuld. 50. Højre fuld. 300. Top. Minus. 50. Højre 5. I venstre 3. Langt. Venstre 3 langt. 80. Top fuld 100. Venstre 5. I højre 4. Lang. I højre fuld. 300. En højre 5. 80. Top fuld 100. Højre fuld 80. En højre fuld. Højre fuld 300.
En venstre 2 lang. Den diger godt med de dæk her. Ja, det er helt vildt. Ja. 300. Højre 5. Lang. I højre 1. I en højre 1. 100 efter pilen. Ja. Venstre 5, lang. 50. Højre 5, lang. Højre 5, lang. 140. En højre 2, lang. 40 hæk. 100. En venstre 2, lang. 500. Top fuld. Og så er det 500. En venstre 2 ved hegn. Nede ved hegn dernede. 200. Oj. Top minus 20. Højre 2 lang. Venstre fuld 20. Højre fuld i højre 5 ved 3. 80. Top fuld 50. Venstre fuld 100. En højre fuld lang 200. Højre 4. 50. Venstre 4 lang. 50. Højre 4 i venstre fuld. 100. 200. En venstre 4. En venstre 4 hernede. Åh, det er helt enkelt. Ja. Venstre 4. I højre fuld lang. 200. En højre 2 plus ud på asfalt. Det er godt, det kan du. 100. Over kryds 300. En højre fuld 100. Top fuld og 100. En højre fuld 100. En højre 4 ned ved pælen. 200. Top minus 20. Venstre 4. Lang. I højre 5. 4. Højre fuld. 100. Top fuld. 160. Top fuld. 200. En top fuld ind i skov. 200. Top minus 50. Venstre 5. 100. Venstre 1. 4. 4. Højre fuld lang. 4. Top fuld. 50. Højre fuld. 200. Top fuld. 120. En højre 5. 160. En venstre 5. Lang. 100. En top. Højre fuld. 200. Mål. 100. En venstre fuld. Ja. Så kommer vi der i mål, vil sige den. Ja. Vi stopper her. Ja. Nej, jeg
Ja, Grums var jo godt nok, den var ikke, den var styret. Der var den ikke, siger du. Jeg sagde, den var ikke, den var styret. Nej, nej. Men lige når den til fat, det Ja. det er rykket. Det er sgu fedt. Det skal være det. Man skal lige lidt op i G, før den kan komme afsted. Ja. Det var lidt fedt ned i den igen. Ja, det var da sejt. Jeg tager fuldstændig fejl af den der, hvor vi krydser der vejen. Ja. Ja, vi fandt det skulle vi have med i note. Og Og Grumstuen er fremst helt vildt ned i det. ja. For det så ud som den var drejet. Ja, det står godt. Tre, to. 80, højre fuld. 100. En venstre 2. 100. En højre 2. 20. Venstre 2. 80. Højre fuld. 80. Venstre fuld. 100. Venstre 2. 50. Venstre fuld. 80. Top fuld. 100. Venstre 2. 200. Højre 2 i venstre 2. 80. Venstre 2 ved start. 50. Højre fuld. 100. Venstre 2. 100. Højre 2. 20. Venstre 2. 80. Højre fuld. 80. Venstre fuld. 100. Venstre 2. 50. Venstre fuld. 80. Top fuld. 100. Venstre 2. 200. En højre 2 i venstre 2. 80. Venstre 2 ved start. 50 højre fuld. 100. Venstre 2. 100. Højre 2. Det skal en omgang med. Ja. Venstre 2. 80. Højre fuld. 80. Venstre fuld. 100. Venstre 2. 50. Venstre fuld. 4. Top fuld. 100. Venstre 2. 200. Højre 2. I venstre 2. 4. Venstre 2 ved start. 50. Højre fuld. 100. Venstre 2. 100. En højre 2. Og vi skal ud. Ja. 100 ud i mål. Ja. Det var dit gode, det de regnede stak med der. Og det var hurtigt. Ja. 200. Venstre fuld. 200. Top venstre fuld. 50 ind på brug. 100. En højre fuld. 20 venstre 5. 100. En venstre 2. 80. Top venstre fuld. 50. Højre fuld. 300. Top minus. 50 højre 5.
i venstre 3 lang. Top fuld 100. Venstre 5 i højre 4 lang. I højre fuld 300. En højre 5. 80. Top fuld 100. En højre fuld 80. Højre fuld 300. En venstre 2 lang. En højre 5 i højre 1 lang 100 efter pil. Venstre 5 lang. 50. Højre 5 lang. 140. En højre 2 lang 40 hæk. 100. Venstre 2 lang. 500. Det var 500. Top fuld. Og 500. En venstre 2 ned ved hegn. Top minus 20, højre 2 lang. Venstre fuld 20, højre fuld i højre 5 ved træer. 80, top fuld 50, venstre fuld 100, højre fuld lang 200, en højre 4, 50, venstre 4 lang. Højre 4 i venstre fuld 100. Venstre fuld i højre fuld 200. En venstre 4. Venstre 4 i højre fuld lang. 200. En højre 2 plus ud på asfalt. Pas på den der. Over kryds. 300. En højre fuld 100. Top fuld og 100. En højre fuld 100. Højre 4. Helt betalende med. Ja, der er 100. Højre 4. 200. Top minus 20. Venstre 4. Lang ved skilt. I højre 5. 80. Højre fuld 100. Top fuld 160. Top fuld 200. Top fuld ind i skov og 200. En top minus 50. Venstre 5. 100. Venstre 1. Højre fuld lang. 4. Top fuld 50. Højre fuld 200. En top fuld 120. Højre 5. 160.
En venstre 5 lang 100. En top højre fuld 200. Mål 100. Venstre fuld. Ja. Jeg vil stoppe her. Og det gik da okay. Ja, det er okay.